Altså, jeg arbejder i Ubisoft og har arbejdet også andre steder i spilbranchen. Ja. Udelukkende fordi, at jeg spiller spil, og fordi jeg har en kærlighed til spilmedier. Ja. Så man kan sige, oprindeligt, da jeg fik mit første job i spilbranchen, der var min hvad kan man sige, kvalifikation til at få et job i spilbranchen, det var, at jeg var god til at spille. Ja. Så I kan bare komme, så skal jeg banke i et eller andet multiplayer-spil. Okay. Det passer så ikke helt, fordi nu snakker du blandt andet om udviklingen i, hvad der er sket med spil. Ja. Og jeg må indrømme, det kan godt være, at jeg var hardcore gamer for 10-15 år siden, det er jeg ikke mere. Okay. Så der er sket meget tid. Ja. Men jeg spiller stadig, også når jeg får tid. Ja. Min interesse, den blev vækket for spil tilbage i 1981, før I var født. Ja. Og det var fordi, der kom på markedet i virkeligheden de første hjemmecomputere. Ja. Og jeg har faktisk et par stykker, jeg har taget med i dag, som I kan få lov til at se. Jeg tager et billede af, hvis I har lyst. Ja. Yes. Og de her hjemmecomputere var jo meget simple 8-bit maskiner. Ja. Den første jeg havde, den havde ikke lyd. Nej. Og den havde kun sort-hvid farve. Så kom der nogen, der havde farver. Og så kom der nogen, der havde lyd. Ja. Så kom der nogen, der kunne sige mere end bip. Så det var meget simpelt. Ja. Så kom der senere sådan nogle platformspil, som var lidt, som I kender måske Donkey Kong, og den slags ting. Så det er jo typisk den slags spil, man spiller. Ja. Meget 2D-grafik, og ikke ret meget 3D-grafik. Ja. Spil startede med at være legetøj, og i dag er det et stykke kultur. Ja. Et stykke kultur på samme måde som film. Ja. I Danmark har man jo for eksempel offentlig støtte til sådan noget, som hedder dogmefilm. Ja. Det er sådan nogle, jeg tror godt sige, det er for samtidig lidt kedelige film, der ham der Lars Trier og Neder og sådan nogle ting. Så noget kunne man egentlig også godt kigge på inden for spil, for spil er jo også kultur. Ja. Og et typisk eksempel på, hvad der sådan er sket, det er jo, at fra at spil var en mere eller mindre ligegyldig leg, men som også lærte der nogle færdigheder i form af reaktionsevne og i form af at være opmærksom. Ja. Så er det udviklet sig til at være nogle større eventyr og historier. Og spil som historiefortæller er ikke en erstatning for film, men et super godt alternativ. Ja. Og en anden måde at fortælle en historie på, hvor du giver dig som gamer eller bruger mulighed for at påvirke historiefortællingen, men selvfølgelig styret ofte af dem, der har lavet spillet. Ja. Og det er meget spændende. Ja. Altså jeg kan næsten ikke, hvis vi tager de første konsoller som den første Nintendo-konsol, så var det en lille 8-bit-konsol, og det var den, som det første Mario-spil for eksempel kom på fra Nintendo. Ja. Sega havde en lignende konsol, som hed Sega Master System. Ja. Og de konsoller, de var 8-bit. Og de havde ikke ret meget hukommelse. Og det var noget med en 8 eller 16 farver, og måske 4-kanalet lyd. Ja. Så det var ikke 3D-grafik. Det var meget simpel grafik, og det var ikke nemt at fortælle en stor, dybdegående historie. Ligesom det heller ikke var nemt at lave tingene specielt realistiske. Hvis du for eksempel tog et racerbilspil, så kunne du ikke se, om du kørte i en folkevogn eller en Mercedes. Ja. Det kan du i dag. I dag der ser du fodbold i fjernsynet, og så ser du fodbold på din spillekonsol. Og det er svært for din mor eller far at se, om du ser fjernsyn eller om du spiller spil. Ja. Så dels det, som er sådan den tekniske, bedre lyd, bedre grafik, mere realisme, men også fysisk på grund af den computer power, som de nye konsoller har, giver det mulighed for at emulere den verden, som vi kender fra virkeligheden, mere præcist. Ja. Og det vil sige, når I ser en figur i et spil i dag, som taler, så vil I jo se, at mund og alt bevæger sig fuldstændig, som hvis det var på en film eller i den virkelige verden. Ja. Fordi vi laver motion capturing, når vi laver spil. Det kunne vi jo ikke i gamle dage. Der var det nogle klodser, vi satte ovenpå hinanden og tegnede lidt. Så det er meget vigtig forskel. Ja. Man vil altid komme tættere og tættere på en CGI-film i grafisk kvalitet. Ja. Og hvis I kigger i dag på nye spil, så nævner jeg et par af vores egne nye udgivelser, som Assassin's Creed Unity og som Far Cry 4. Ja. Hvis I ser dem på de nye konsoller, enten på en Xbox One eller en PlayStation 4,
så vil I se, at differencen mellem de her CGI cutscenes, som er i spillet, og selve gameplay-verdenen, er faktisk ikke særligt forskellige i forhold til, hvordan det har været tidligere. Vi kan stadigvæk lave flottere ting i CGI, end vi kan lave i en spilverden, grundet processorkraften og grafikchipskraften i de her konsoller. Men altså, når den næste generation kommer, så er det endnu tættere på. Og jeg vil sige, dengang jeg startede med spil, og helt tilbage, der kan jeg huske, vi sad og snakkede om, da vi begyndte at se noget, der lignede en bil. Hold da op, nu kunne det ikke blive mere realistisk i et rigtigt bilspil. Ja. Men man kan altid gøre det tættere og tættere på virkelighedens verden. Ja. Men CGI og in-game, det er meget tæt på hinanden i dag. Ja. Og i løbet af 1 eller 2 generationer, så vil det være fuldstændig identisk. Ja. Det er jo sådan med computere og computerspil, og det er jo det, der sådan, det kan være lidt skræmmende også lidt. Ja. Det er, at man kan sige, i kampen om at få figurer og elementer til at ligne virkelighed. Ja. Så er det lige før, at vi efterhånden har så meget power i de her maskiner, så er virkeligheden også svært ved at ligne den virkelighed, vi har. Så bytter rundt på tingene, kan man næsten sige. Vi overhaler virkeligheden. Og selvfølgelig kan man ikke det, men det er en meget sjov tanke. Ja. Det ved jeg ikke. Altså, der er jo konsekvenser, og nu regner jeg med, at du her spørger lidt med den sådan negative undertone. Ja. Er der noget farligt i det her? Er der noget farligt i at leve i en fantasiverden? Omkring eventuelt konsekvenser af den her virkelighed, der er i spillene, så som sagt, så ser jeg ikke noget umiddelbart faresignaler med det. Ja. Det er sådan i den her verden her, at når man er på jeres alder, eller når man er på min alder, så ligegyldigt, hvad pokker vi finder på at beskæftige os med, hvis vi gør det i overdrevne mængder. Ja. Det er sundt at løbe en tur, men jeg er ikke sikker på, at det er sundt at løbe maraton. Ja. Så ødelægger du din led. Ja. Det er sundt at spille computerspil, det er sundt at spille videospil, men det er ikke sundt kun at spille computerspil og kun at spille videospil. Der var også engang en dame, der fortalte mig, at det var sundt at spise gulerødder, men jeg tror ikke på, at det er sundt at leve af gulerødder. Så en god balance i, hvad vi egentlig foretager os. Ja. Det samme, det er heller ikke sundt kun at se splatterfilm i fjernsynet. Men der er ikke nogen, der skade af at se en splatterfilm i fjernsynet. Så det er almindelig sund fornuft, og selvfølgelig er det vigtigt, at vi ikke tager en eller anden stakkels dreng, som vi ikke ved, hvad vi skal gøre af, fordi han ikke fungerer socialt med sine kammerater eller noget som helst andet, og booker ham ind i et lille bit rum med en spilkonsol og intet andet end det, og så nogle boldspil. Det er der i hvert fald ikke nogen, der kan tro, der er noget sundt i. Nej. Men der er så meget lærdom i det. Ja. Og der er så meget lærdom i mange af de spil. Ja. Vi var inde på det lidt tidligere med noget historisk lærdom i historiefortællingen. Der er også mange andre færdigheder. Ja. I lever i en verden, hvor I skal være endnu bedre til at multitaske, end man skal i min generation. Ja. I er på Facebook, I er på Snapchat, I er på fjernsyn, I laver lektier, og I spiller samtidig også spilkonsol på en og samme tidspunkt. Samtidig med, at I også skal høre på jeres mor, der brokker jer over, så over I ikke rydder op, og I skal svare hende pænt. Det er multitasking, så det vil noget. Ja. Og samtidig biber mobilen over i hjørnet, fordi der er en eller anden, der sender en sms. Ja. Det er multitasking. Og grunden til, at I er så meget bedre til det, end jeg er, det er, fordi jeg spillede nogle spil, hvor jeg også lærer multitasking. Strategispil eksempelvis. Ja. Hvor du skal holde øje med dine tropper herover, samtidig med, at du skal holde øje med din base herover, og så videre. Så det bruger man også inden for erhvervsliv til at lære folk at have mange bolde i luften på en gang og spille nogle strategispil, hvor det er sådan trænede ting. Ja. Så du kan lære en masse af det. Og selvfølgelig er der også den risiko, at der kan være nogle spil, som indeholder nogle voldelige elementer, som kan virke stødende på nogen. Men altså, noget af det mest voldelige, vi har af medierne, det er Tom og Jerry, hvis I kender den lille tegn. Ja. Den tager man heller ikke skade af. Ja. Så nej. Der vil altid være forskel mellem virkelighed og fiktion. Ja. Og spil er fiktion. Spil er en historie, som det typisk er en eller anden, der skriver, og så laver man en historie i et spil. Ja. Og det er jo ikke virkelighed. Men man kan sige, at forskellen mellem spil og virkelighed, hvad det angår, er vel, som I kender fra film og virkelighed. En ting er at se en dokumentarudsendelse om et eller andet, der er foregået i
Himalaya-bjergene. Ja. En anden ting er at se en actionfilm eller en anden film, der foregår i Himalaya-bjergene. Ja. Samme måde er det med spil. Far Cry 4, som foregår i sådan et Himalaya landskab-agtigt Kyrat, som vi kalder det, som er et fiktivt sted, er det samme som i en film. Ja. Der foregår en god historie. Samtidig er det noget, der er taget fra virkeligheden. Samtidig er det noget, der ikke er taget fra virkeligheden. Ja. Assassin's Creed-serien ser typisk masser af elementer, som er taget fra virkelighedens historie. Ikke? Men ellers er den samme forskel, som i alle mulige andet fiktion. Bøger, film og spil. Ja. Største fordel, jeg ser i spil, når man spiller, det er det, som vi laver dem for. Underholdning. Det er entertainment. Spil er ikke noget, vi umiddelbart, i hvert fald ikke hos os, laver for at gøre jer klogere, eller for at gøre nogen andre klogere. Vi gør det udelukkende som underholdningselement, på samme måde som mange af de film, I kan finde på i biografen at se, og mange af de bøger, I kan finde på at læse. Ja. Og man kan sige, det er sådan set det, der er i det. Så det er ren og skær underholdning. Vi er underholdningsbranchen. Ja. Vi er ikke en IT-virksomhed. Vi er ikke på nogen måde andet end underholdningsbranchen. Medieunderholdning. Så det er det, der er formålet. Ja. At det så er klart, at kvæg af teknologien er så stærk, som den er i dag, kan vi samtidig røre nogle emner og nogle historier, som kan give en frygtelig masse lærdom ved elementer taget fra den virkelige verden. Der er mange spil, der gør i dag. Hvis du har en spillekonsol, enten en PlayStation 3 eller en PlayStation 4, eller en Xbox 360 eller en Xbox One, så har de 3D-effekt, og der er flere spil, der anvender det. Ja. Vi har lavet en del spil, som anvendte 3D-teknologien fra de her tv. Vi ser nok, at det måske stadigvæk rent teknisk er for tidligt at satse så meget på 3D. Jeg ved ikke, om nogen af jer har prøvet 3D enten i biografen eller på fjernsynet derhjemme. Man bliver hurtigt træt af det, fordi teknologisk er det ikke helt på det niveau, hvor vi synes, det er helt fedt endnu. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Og derfor så kan man sige, der er nok en visuel forhindring i dag. Men der er jo i dag masser af projekter med sådan nogle større 3D-briller, eller virtual reality-agtigt, som man tager på, som helt klart vil komme til at have stor effekt på nogle af fremtidens spil. Så ja, 3D er klart noget, der er kommet for at blive. Men der er stadigvæk nogle teknologiske barrierer, som lige skal rundes. Men det er fremtiden.